fandme bare ud. Det var jeg får lov til at tændstikke dig. Jeg har selvfølgelig glemt dig om det, selvom man husker at tage det hele bag i lommen nu og lidt pump og... Nej, men ja, vis den til de andre, det er godt. Så nej, jeg gider ikke se den. Det er så også fordel med de hunde, der de ikke altid tager noget, det kan komme brændt. Det kan det. Det kan bruge til noget. Der var bare ikke noget af det små hunde derude. Nej. De er fyldt simpelthen, så er bare på salen. Og så går han ikke de gule hunde. Nej. Ham med det gamle, det gamle er mere, han kan ikke klare labrador, han. Ja, ja. Det bemærker man jo faktisk tit, at hunden der springer op af folk. Og der er så alligevel, så giver de den luft. Ja, ja, der skal være nede, når man får den. Ja. Herinde. Hvor der? Ja, det er brugt. Ja, brugt.